Inden vi hopper til breaking news omkring, hvad der skal ske på Jyske Østkysten efter en hektisk dag som i dag. Jamen, så har vi faktisk fået en poetry slammer i studiet i dag på JØ TV. Hun kommer nu her og vil lige lave et lille digt. Slam, som det hedder. Det var et dygtig kulturjournalist, Katrine Volsing, der kommer til at stå for at tage os ud. Du kører. Ja. Vi producerer iskolde nyheder i Iskolding, for det er i Kolding, du finder os. Her bakker nærmest bjerge, og på toppen er der koldt. Koldinghus er vores hjem, når vi ikke gør Danhosten stolt. Vi er Jyske Østkysten, der er sat i Kolding for at forandre dit blik på en by, du måske slet ikke vidste fandtes. Det er sygt nok, vi smadrer dens ry, når vi vender den på vrangen og på kanten på ny. Vi fikser den, vi nyhedsproducerer, for jo, vi fandt den, nyheden igen og igen, og vi kunne sagtens finde flere. Det er Kolding, det er LOL, det er Kolding, iskold, det er Kolding, og vi er dit lystige, jyske, østkystlige nyhedshold. Der er desværre sket det beklagelige, at et dokument, der først skulle have bragt den 1. april, er blevet lækket på redaktionen, hvor journalister har vist sig at være dygtigere, end vi havde regnet med. Derfor er vi også nødt til at annoncere nu en gang for alle, at graverjournalist Malte Krasnik... Har I sådan, man får en fucking chokolade, hvad sker der?